Det er nej, du måske ikke ind i stødhegnet. Kom vi op off camera, fordi det kunne jeg ikke. Og der træver vi. Og uden at Athene, du skal ikke. Ja, undskyld, jeg sidder sådan med en sæk kartofler. Men Athene. Wow, pony. Ja, rolig. Hvad er der? Ikke skarpe sving, pony. Du må ikke vælte. Det synes jeg ikke er sødt. Det synes jeg ikke er godt. Nej. Hvad er det?